også lige så meget op for vores kolder. Eva Skov! Sidst, men ikke mindst, fuldstændig fabelagtig, Claire! Møllers! Bare behold den ene hånd i vejret. En hånd i vejret. Og så knyder I næven sådan her. Og så er vi klar til en ordentlig omgang fisk på pæn! Den sorti de l'enfer. Infernal. Infernal.